ikke alle mine film ude på YouTube med det samme, når I får tid til det. Og det er bare, så I ved det. Så nu ved I det. Så det er bare om at komme lige med det samme, når I får tid. Lidt mere med at prøve en film.